Fordi det vi også ser, det er, at vores grønne virksomheder i Danmark faktisk ikke længere eksporterer så meget til Europa, som de faktisk gør ud over Europas grænser. Fordi der er vedvarende arbejdspladser i at fokusere på den vedvarende energi og på energieffektivitet. Og så må jeg bare sige, at når Margrethe Auken hun taler omkring det her med den grønne omstilling, så er det altid med fokus på, jamen så er det enten vind, eller så er det sol. Vi politikere, vi bliver nødt til at holde op med at bestemme, hvad det er. Der skal være løsningerne 20 år ude i fremtiden. Vi skal udstikke en retning. Vi skal udstikke en retning, og så skal markedet selv finde ud af, hvordan man kan gøre det bedst. Har Kofod ikke ret? Der er et kæmpe eksportpotentiale i det her projekt. Jo, det er der givet, og de er jo støttet af statspenge helt til op over skorstenen. Og det betyder bare, at der er nogle industrier, som betaler regningen for det her eventyr, som du taler om. Og de virksomheder flytter jo så ud af kontinentet. Det er der, vi taber arbejdspladsen. Og så vil jeg også lige sige til dig, Josefine, det er jo sjovt, du siger, at en ting er, hvad EU gør, men man skal også bakke op nationalt og finde nogle kloge løsninger. Så synes jeg, at det er mærkeligt, at Venstre og Konservative Folkeparti var med til at indgå i et energiforlig for et par år siden sammen med regeringen, hvor man laver noget helt andet. Man laver en helt hjemmestrikket model i forhold til at skyde ud med milliarder kroner i afgifter ud over virksomheder og borgere, i stedet for at gøre det, som var klogt at købe, nemlig CO2-kvoter i EU. Værsgo, Kofod. Det, der er jo helt grundlæggende, det er jo, at vi ved nu, at man kan ikke føre en national klima- og energipolitik. Det bliver nødt til at hænge sammen. Hvorfor lavede det så et energiforlig? Et energiforlig, som nu er blevet åbnet og sprængt i 1000 stykker, fordi det viser sig ikke at hænge sammen, fordi vi har en regering, som ikke har været i stand til at stykke et ordentligt energiforlig sammen. Sidste replikker med